Over action. Yes, beklager, jeg ikke råber så højt mere. Jeg er ved at være en gammel YouTuber. Jeg kan ikke stå og råbe 10.000 gange i min lejlighed, og ikke så meget højt. Klokken er lige ved at være 11. Og velkommen til Marco TV. God lørdag. Yes. Jeg har sgu kedeligt liv, det har jeg. Og det ved jeg godt. Men jeg bliver nødt til at betale de der afdrag. Og det er rigtig kedeligt. Jeg kan godt se udefra. Jeg har nok ikke så spændende liv som YouTuber. Normalt følger man YouTuber, som har en anden mega spændende liv. Og kører rundt, oplever en masse ting hele tiden og klipper det sammen. Og huhaj, det går bare. Det er jo det, der er nok flest visninger i. Så... Men jeg er bare sådan en fattig YouTuber nu. Som render rundt og ikke oplever noget lige nu. Men lidt skælder der, hvad er det? Nu skal jeg have et glas cola, det er jo ikke dårligt. Men jeg kom lidt ud, men desværre fik jeg ikke gået så meget om det også, fordi jeg er ikke så vild for at optage så meget video lige hvor jeg bor her. Yes, sådan en dag som i dag, det er lørdag, fridag, og det regner ikke. Der er så masser af mennesker ude omkring alle steder, og ude at lufte deres hunde og små børn i barnevogne og heste og alt muligt. Jeg kommer altså til at optage rigtig mange hundrede, flere tusind mennesker, der bor i området her. Det kan altså give mig nogle problemer der. Og skål på det. Det er noget andet noget, hvis jeg går og optager flere hundrede kilometer væk fra, hvor jeg ikke selv bor. Men jeg kan da sige det på den måde, hvis I andre bor i den lille by, I kan selv begynde at optage flere tusind videoer fra lige der, hvor I bor, og hvor de mennesker, jeres naboer og alle steder i byen og butikker og sådan ting. Og så kan I lægge det ud på YouTube, kan I jo selv gøre. Jeg har ikke lyst til det. Jeg har filmet meget her rundt omkring, hvor jeg bor. Det giver jo ikke sådan rigtig nogen mening, at jeg laver 5.000 videoer. Jeg går ned mod Fursøen, så... Yes, jeg kom lidt ud i dag, og det var sådan plan kl. 11. Jeg er sådan lidt dag i dag for mig, fordi jeg ved godt, at jeg har altså ikke særlig spændende liv. Det er jeg godt klar over, så... Det er heller ikke særlig sjovt det her, at rende rundt 17 dage. Yes, det er så dag 17 nu. Med min YouTube-channel har ikke købt noget, og jeg har lavet betalingsplan og alt muligt. Men det der betalingsplan, det er altså ikke noget, der hjælper. Noget som helst. Der er kun én ting, der hjælper. Det er at betale sin afdrag på dit lån. Måned efter måned efter måned efter måned. År efter år efter år. Det er jo virkelig noget, der tager enormt lang tid at komme ud af. Når man først har rodet sig ud i sådan nogle online-lån og sidder i sådan en gældsfælde, og ens økonomi er totalt smadret, det tager altså rigtig mange år at rode sig ud. Fordi man kan altså ikke bare stoppe, man kan ikke bare stoppe med at betale, fordi så misvilligeholder man altså sin lån. Man kan bytte lån, så man kan låne lidt penge, og så kan man bytte det ene lån ud, og så kan man låne flere penge og putte ind på en kassekredit, og så kan man betale et andet lån ud, så på højt afdrag og få lidt flere penge, og så bliver tiden så bare for længere, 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 længere. Ja, så du kan se, nu er jeg jo helt fremme til foråret 2023. Det bliver længere, længere, længere tiden. Det kan godt være, at jeg kommer til, at måske hvis jeg får tilbudt, at jeg skal låne 25.000 til 12%, som jeg faktisk fik for få måneder siden. At jeg så låner 25.000 til 12%, putter nogle penge ind og tager nogle penge kontanter ud. Betaler et andet lån, og så bliver tiden endnu forlænget, et år måske. Det er jo det. Tiden bliver forlænget hele tiden, så er der altid et år. Jeg har ikke tænkt mig at have, og ikke min vildeste fantasi. Forestil mig, at jeg skulle til at bruge hverken 5 eller 10 år til at gå og betale og alt det. Jeg har masser af planer, jeg godt vil. Jeg vil godt ud og rejse og sejle og køre på og hen i en båd og alle de her ting. Jeg fylder altså 53 år nu. Og jeg har ikke bare uendelig meget tid tilbage i mit liv.
Jeg har spildt sygt mange år. Jeg sad som sagt, sad jeg 9 år og kugelurede i en eller anden dum lejlighed 2 kilometer herfra i Lundtoft. Fra jeg var 35 år til 44 år gammel. 45 år gammel. Yes, jeg var så næsten gammel, men jeg var 35 år, da jeg flyttede ind der i Lundtofte. Og så 9 år sad jeg kugelurede der, så var jeg lige pludselig en middelalderen mand på næsten 45 år. Yes, 45 år. Og så følte jeg, altså nu har jeg siddet kugelure her, så der er jo rigtig mange. Nu er jeg lige pludselig blevet en gammel mand, nu er jeg altså ikke 35 år mere. Det er altså over 15 år siden, så... Og alle de ting, jeg skulle have gjort, jeg skulle have taget kørekort, kommet i gang med en uddannelse og købt et båd. Og det har jeg altså ikke fået gjort. Også blandt andet, fordi jeg har fået rod med mine penge, så det er klart. Yes, jeg har også drukket meget før det. Og brugt en masse penge på taxa, druk og cigaretter og sådan nogle ting. Og klodsregning i købmand. Det andet sted, jeg boede i Lundtoft, der lå en købmand tæt på. I Brede, der havde jeg sådan en klodsregning næsten på 5.000 hver måned. Så der var det første hver måned, så cyklede jeg op, og så kunne jeg aflevere 5.000 kroner. I dyre madvarer, det er øl og smøger, og dyre madvarer koster jo dobbelt så mange penge i det der kiosk. Ja, så kunne jeg starte forfra med at klodse. Det tog mig over et år at komme ud af det. Yes, så har jeg haft købt tonsvis af gamle brugte ting. Jeg brugte jo næsten 100.000 kroner til at købe alt muligt åndssvagt gammel skrammel. Det er resterne af det. Der er alt muligt ting. Jeg købte 50.000 kroner af mærkelige ting i genbrugsbutikker. Yes, køber man 1.000 mærkelige småting i genbrugsbutikker til 20, 30, 40, 50, 60 kroner stykker, så er det altså 50.000 kroner. Det er jo det, når man køber alt muligt. Det kan godt være, at det ikke er særligt dyrt at købe et eller andet skål til 30-40 kroner eller nogle mærkelige ting. Men køber man mange hundrede sådan nogle mærkelige ting, så bliver det altså 10.000 kroner. Det var det, der også skete. Yes. Men jeg har stadig den film fra i går. Den er så lige gået væk nu. Yes, den står over her. Det er resten af en film. Yes, men jeg ved ikke rigtigt, jeg bliver nødt til at... Nu sidder jeg jo i superdagen der. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Jeg synes ikke, det er noget så sjovt. Noget det her er slet ikke sjovt. Yes, men jeg tænker mig at lave oksebouillonsuppe med et løg det der i aften. Og så kan jeg lave en lille video. Men ellers hver aften kommer der sådan en... Min YouTube-channels dag 17 kommer jeg hver aften, jo, indtil jeg gider mere. Yes, mest smart, det er fortsætter til 1. juli eller 1. august. Men det ved jeg ikke, om jeg kan holde ud, så... Det finder jeg ud af, men jeg giver her en god lørdag. Og en god weekend. Nu har jeg da lavet noget video. Yes, jeg har sagt, der ikke sker noget sådan rigtigt i mit liv. Jeg bliver bare nødt til at optage et eller andet random. Hver dag som nu, ellers så kan jeg ikke uploade video, fordi jeg skal ikke ud til noget som helst, jeg skal ikke rejse, og jeg skal slet ikke nogen sted hen. Og hele min sommer er jo røget nu, hvis jeg skal rende rundt her hele til 1. august eller september med ikke at købe noget, så min sommer er også røget nu, så det er der ikke noget at gå ved. Det bliver også sommer næste år og næste år igen. Det er bare et spørgsmål om, at jeg er live der. Så altså, jeg er også 53 år, jeg har ikke levet særlig sundt. Det er jo ikke sikkert, at jeg bliver 60 år gammel. Der er også noget, der hedder kræft og sådan nogle ting. Jeg har altså røget cigaretter over 25 år, så der er der noget galt med mine lunger, der er der sikkert. Så, og skål på det. Yes. Men jeg har jo ikke røget 2 år nu, så det der har måske reddet mit liv, at jeg stopper med at ryge, det ved jeg ikke. Men yes, ved du hvad, jeg uploader det her. Og cut.